mega københavneragtig i dag. Jeg kommer sådan lige sidste øjeblik. Godmorgen, venner. Jeg har slet ikke fået sagt ordentligt velkommen til endnu, men morgenen har været ret hektisk. Jeg vågnede til 500 subs. Altså, hvad sker der? Hvor er I vilde? Da jeg startede den her kanal, sådan, hvornår var det i april, tror jeg, der satte jeg mig den målsætning, at jeg skulle nå 500 inden 2018, og det virkede fuldstændig urealistisk. Og nu er vi i september, og jeg er over 500. Tusind tak. Det betyder virkelig, virkelig meget for mig. Jeg er så glad. Men det gjorde så også bare, at jeg blev så perpleks og forbavset. Nu løber jeg lige over den her. At jeg slet ikke rigtig kunne tage mig sammen til noget, så fik jeg lige pludselig travlt. Og i ægte københavnerstil kom jeg i sidste øjeblik både til S2 og til bussen. Men det er fint. Det går nok. Nu er jeg på vej i skole. Jeg har sovet rigtig godt i nat. Om det er romkuglen fra i går, eller hvad det er, det ved jeg ikke. Og jeg tror, der er gået hul på min max i min taske. Jeg synes, min ryg bliver lidt våd nu, men vi må se. Er det rigtigt? Det er min snak om breakfast, den det går. Klokken er 8.03, og jeg drikker min morgenmax. Det er aldrig for tidligt til sodavand. Vel om jeg? Nej. Nej. Vi har pause nu. Jeg var så glad og så motiveret, da jeg kom ind. Så så jeg, at vi skulle have om tal i dag, og nu er jeg hernede. Og jeg forstår ingenting. Hvad siger du, Inge? Jamen, vi har det hårdt. Det bliver en lang dag i dag. Det bliver en meget lang dag. Jeg har givet op på livet. Det er det her, jeg har arbejdet med, venner. Min motivation for livet er dalende, det er nu, vil jeg sige. Jeg har simpelthen brug for noget at spise. Nej, kom nu. Tak. Ja, jeg er fuldstændig ved. Jeg ved ikke, hvad siger I her? Amira? Hvad siger I? Ja. Amira har ledt mig i for dag. Hun har fået mig til at købe sådan en trøffel til. Nej. Men det skal til, når man har statistik i hvad? Hvor mange timer har vi i dag? 6. Alt for mange i hvert fald. Det her det er det mest spændende, der er sket på skoledagen i dag. Det har fuck, det er kedeligt, altså. Men nu er det dinner time. Nej, det er det ikke. Det er lunch time. Jeg magter ikke mere, vennerne. Sille, tager du hjem? Så fik vi taget fri. Eller, ja, vi fik taget fri. Vi gik en time før tid, fordi vi forstod ingenting. Vi blev bare mere frustreret af at sidde der og kender ikke de der dage, hvor ens hoved bare er et helt andet sted. Jeg var sådan lidt, nej. Så nu skal jeg have et nyt cover til min telefon, fordi den skulle være magnetisk, ikke? Men den bliver ved med at ryge ud af det her sådan lorte cover. Så nu skal jeg ind og have et nyt, for det kan jeg lige så godt, når nu jeg har taget en time til det fri. Så yes. Godt, så jeg er kommet ind til byen, og jeg går rundt på Kultorvet lige nu og prøver at finde ud af, hvor jeg kan finde et cover til min telefon. Skal jeg lige se, hvad der er, jeg har arbejdet med. Prøv at se, det er meningen, det her det skal være magnetisk, ikke? Det er det bare overhovedet ikke. Så nu skal jeg finde et nyt cover. Mange butikker uden held. Jeg har ikke fundet noget endnu, så nu har jeg købt en sabi i satiren. Ligesom for at lindre mine sover. Nå, det lykkedes mig ikke at finde noget cover til min telefon. Ikke sådan en punkt cover, som jeg gerne ville have. Så nu er jeg ved Københavns Hovedbanegård og skal til at finde et S2 hjem til Rødovre, så jeg lige kan komme hjem og lave lidt lektier og så videre, inden jeg sådan noget træner efter aftensmad. Så går jeg i glitter på Hovedbanegården bare for at slå ventetiden til S2 ihjel, og så finder jeg lige det perfekte kopper. Så jeg har lige været et helt København rundt i høje hæle, der gør ondt for bare at finde kopper.
hovedbanegården. Men nu har jeg fundet det, og det er det bedste. Hvis ikke man har prøvet æble med peanut butter, så skal man gøre det. Jeg har i hvert fald tænkt mig at spise det nu her, mens jeg lige læser lidt. Well, hello friends. Det er nu mange timer senere. Klokken er lidt over 7. Jeg har bare siddet og læst og redigeret, og så har jeg spist med familien. Og nu skal jeg ned og træne, så skal vi bare sige, at vi ses dernede. Nå venner, jeg har ikke lige fået opdateret så meget, siden jeg kom hjem på træning, men det er fordi, jeg har brugt 2 timer på at snakke i telefon med mine veninder. Men nu går jeg i seng, og jeg vil bare lige sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video og gerne have flere vlogs, så må I meget gerne like den. Og husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så ses bare i min næste video, forhåbentlig. Hej.